1, kør! Hej, jeg hedder Jason. Jeg går på Grundforløb 2 på smedeuddannelse. På smedefaget skal vi også læse robotteknologi, sådan at folk kan blive introduceret til automatik og programmering. Noget, som er super vigtigt i smedefaget og rigtig mange andre håndværk. Vi har på Aarhus Tech udviklet et nyt valgfag, som hedder robotteknologi. I det valgfag der prøver vi at give eleverne et indblik i robotteknologien. Vi har taget udgangspunkt i Lego Mindstorms robotter. Det, som der faktisk ligger bag programmeringen her, er noget, der kan overføres til industri og fabrikation. Jamen på sigt så er det jo meningen, at det her valgfag det skal bredes ud på hele skolen. Så gerne skulle blive et valgfag, hvor som alle elever de kan vælge på vores GF2-forløb.